Når vi skal arbejde med drejebænken, så skal vi have noget løvtræ. Vi finder midten ved at kigge på diagonalerne fra de 4 hjørner. Her er nogle af de stemmejern, der hedder drejejern, som vi skal bruge undervejs. Her har vi det jern, som man lægger hånden på, mens man drejer. Og selve ophænget, som kan fås med forskellige himstergimser til at sætte den op i. Selve drejebænken tænder og slukker man med nøglen og de 2 røde knapper. Og man skal huske sikkerhedsbriller. Meget vigtigt. Vi starter med at sætte træet godt fast i drejebænken, hvilket Signe demonstrerer her. Når den er blevet sat rigtig godt fast, så skal vi over og have sat den ordentligt fast fra den anden side af, så den er hængt helt op. Og der har vi selvfølgelig tegnet den ind på den anden side. Hun bruger masser af kræfter til at sørge for, at den sidder godt, og så spænder hun efter. Så skal den indstilles i højden. Og jeg har muligvis indstillet den for højt i den her video. Den fastgøres her på selve armen dernede i højden. Og når vi har gjort det, så skal den sættes, så den sidder parallelt med det emne, vi vil arbejde med. Her der arbejder vi med en lysestager, så det skal være meget vandret. Men i andre tilfælde, der kunne det være skråt ved for eksempel fadet og så videre. Så sætter vi den rigtig godt fast, bruger en masse kræfter på det. Og så sætter vi den i gang. Og så er det vigtigt, at man holder i hånden hen over jernet, man bruger, og oven på jernskiven til at støtte med. Man kan simpelthen bare køre i en lang række hen. Og det gør man så indtil, at man får det ønskede resultat. Her kan man se, hvordan det på et tidspunkt bliver mere og mere rundt stykket. Og nu er vi ved at være nået derhen til, hvor den er helt rundt. Det sviner en del, som I kan se, og det er også derfor, det er vigtigt at have briller på. Nu er den blevet helt rund, som I kan se. Og det vil sige, at nu kan vi gå i gang med at lege med de forskellige indtag til vores lysestage. Som I kan se, så vipper jeg lidt med hånden her. Og det giver sådan nogle lidt bredere riller. Jeg kan også holde den lige på, så giver den lidt mere flad rille, indtil den ikke kan komme længere. Og man kan sådan næsten kærtegne træet nogle steder. Og så får man sådan, får kun taget meget, meget lidt af. Så prøvede jeg lige af med en fil. Jeg synes ikke, det gav så meget, så det er ikke noget, jeg vil anbefale rigtigt. På den måde, man kan gøre det. Som I kan se, jeg tager lige hjørnet der. Her har vi et fladt jern, og det bruger jeg til at lave en meget lige kant på. Det gør, at jeg kan gå ind i dybden, uden at have de der meget bløde, runde linjer. Så hvis man godt kan lide en ordentlig kant, så kan det her være en fordel at bruge det flade jern. Dem kan man jo også få i forskellige bredder. Her er det et relativt smalt jern, og her har vi speedet processen lidt op, så hurtigt går det altså heller ikke i virkeligheden. Og sådan ser det ud på det her tidspunkt. Så vi tænker, at vi skal lige have det, på noget sandpapir på. Og da det er rødelv, vi har arbejdet med, så kan man se, at jo mere jeg bruger sandpapiret, des lysere bliver træet. Det bliver meget varmt. Sandpapir er meget hurtigt, så man skal ikke have det på for længe. Når man kan indstille omdrejningstallet, så kan det være nemmere at arbejde med sandpapir. Igen, man kan så næsten gå og kærtegne det emne, man arbejder med. Sådan ser det færdigt så ud. Og så håber vi, at I har kunne bruge vores introduktion til noget.